Schøler, fordi kan man allerede mærke sådan på publikum nu og på dem, der er mødt op, at det er en stor dansk aften, der venter? Ja, det synes jeg godt, man kan her i Brauhaus, som er en gammel klassisk tysk ølbryggeri. I kan se, der bliver stadig brygget øl herinde. Der er der altså kommet efterhånden lidt danske fans. Der er også nogle svenskere, de forlader nok snart arrangementet her, fordi hvis de skal nå ud i her, men der, som I kan se, der er nogle danske fans med flag og trøjer, der er gjort klar. Og klar til at varme op til kampen. De har et storskærmsarrangement hernede, og der er nogle quizzer og nogle konkurrencer. Så der er alt muligt god grund til at varme op. Og arrangøren bag, det er dig, Ruben Møller. Opbakningen til det her fanarrangement, hvordan har den været indtil det? Jamen, den har været rigtig fin, synes jeg. Der har både været svensker, nordmænd, mange danskere og selvfølgelig også tyske fans her. Danskerne, skal vi så også forvente, at de er her, for de skal vel også ud i hallen, nogle af dem? Ja, det skal de helt sikkert. Den første dag, da Danmark havde kamp her, der var de her om eftermiddagen for at spise, for at drikke en øl eller to, og så tog de hallen helt klart. Det gør de også i dag, forventer jeg. Men nu er det jo søndag, ikke måske den klassiske gå i byen og drikke masser af øldag, og jeg ved, der kommer nogen, som bruger søndag på noget lidt andet, nemlig den danske sømandskirke senere. Hvad går det ud på? Præcis, altså søndag, man går jo i kirken og ikke til håndbold, men jeg tror, de kombinerer det simpelthen i dag. Der er jo et arrangement i den danske kirke i dag, og de har ligesom lovet, at de vil komme herover i Blokbrøj, hvor vi holder til for at se Danmark spille bagefter. Jeg er jo håndboldfan, så vi kan også se, at danskere og svenskere, og formentlig også nordmænd senere, kan sidde skulder ved skulder. De er forholdsvis rolige, eller hvordan? Ja, det er de. Altså, jeg tror, fodboldfans, de er lidt vildere. Selvom